Holbæk, de er rigtig friske. De har sponsoreret en præmie til slagterlærlingen her i januar måned. Og lige nu så har de en skulptur stående af Robert Jacobsen. Den har tidligere været til et arrangement på Holbæk Museum, men nu er den derude, så man kan beskue den. Ville, I er fantastisk friske her i Spar Nord. I var med til at sponsere en lille gave til de dygtige håndværksslagtere i januar måned. Ja, det var vi også. Vi har Spar Nord-fonden, som vi bruger i nogle tilfælde, men samtidig så er også banken at gerne støtte lokale initiativer. Og ja, det var så en af de mindre sager. Og ellers er du meget aktiv i erhvervslivet, i erhvervsforum, alle mulige steder. Du er synlig alle steder. Ja, synlig, det ved jeg ikke, men jeg opholder mig i min by, og det er jeg glad ved. Og så kan du godt lide kunst, har vi hørt. Det kan jeg jo også, og jeg er så heldig, at da vi startede her i 2001, fik vi mulighed for at købe noget kunst, så meget af det, der hænger rundt på væggene, og det, der står, vi har en skulptur derovre, det er noget, vi selv ejer. Men ellers så har vi gennem årene haft utallige udstillinger af lokale kunstnere, som har kommet og vist deres ting. Vi har åbnet vores dørfond og sagt, I må gerne udstille hos os, og I må også godt sælge ud af det. Vi skal ikke tjene på det her, og vi lover jo heller ikke, at vi køber en hel masse, men der er der gennem årene solgt rigtig pænt. Hvem er det, der bestemmer, om I skal købe et maleri, der ikke ligner noget? Er det medarbejderne, eller er det dig, der er enerådet? Når vi køber et eller andet, men jeg kan sige, at normalt køber banken ikke. Hvis du kigger rundt på væggene, ikke, så er der ikke så forfærdelig meget plads tilbage. Så den plads, der er, den overlader vi til de lokale udstillere. Men der er både medarbejdere og kunder, som mange gange køber af det, der bliver udstillet. En fantastisk service for kunderne. Og for kunstnerne. Ja, altså kunstnerne, de er meget glade for at få den ekstra mulighed for at vise de flotte ting. I et flot salgslokale. Ja, vi synes selv, vi har nogle rigtig flotte lokaler. Og lige nu står en skulptur af Robert Jacobsen. Ja, det er jo utroligt spændende. Og da Susanne ringede, så var jeg ikke i tvivl om, at vi var med på ideen. Og det er jo også spændende med, at Robert Jacobsen i år fyldt 100 år den 4. juni. Så jo, vi synes, det er spændende. Så det var ja, lige med det samme? Der var ikke lang betænkningstid, nej. Susanne, du har en aftale med Holbæk Teater om at hænge noget forskellig kunst op, og så kan folk om lørdagen gå ned og fryde sig over kunsten. Ja, det er korrekt. Vi har indgået et samarbejde. For det første skal jeg lige sige, at det er min mand Torgel og jeg, der har startet Kunstkrog sidste år. Vi gik i luften på nettet midt i april. Og det her Kunstkrog, det var meningen, det kun skulle være et netgalleri. Men det er så blevet udvidet, så vi har fået et fysisk galleri nede på teateret. De ville gerne renovere det nede, og skulle så prøve, om de kunne få en aftale med nogen, der kunne hænge noget kunst op, og det blev så også, hvilket vi er meget glade for. Og Brian og Christoffer er jo fantastisk dynamiske og sprudler virkelig og vil gerne samarbejde med folk som jer. Ja, det må man sige ja til. Det er de. De er nogle rigtig friske fyre, og det er rigtig godt. Så har I fået en skulptur af Robert Jacobsen, der står her i Spar Nord, hvor man kan gå og fryde sig over den, og så gå og spare sammen. Ja, det kan man jo gøre, eller tale med banken, hvis det er det. Og låne penge til den. Måske, eller nå en del af det. Ja. Susanne, hvad er det for en skulptur? Fortæl lidt om. Det er Robert Jacobsen. Og som Vilje sagde lige før, Robert Jacobsen vi kunne fejre hans 100-årsdag her den 4. juni. Og det er jo fantastisk, at vi har været heldige at få den til salg. Og Robert Jacobsen var jo en autodidakt kunstner, som de fleste jo nok ved. Startede faktisk med at arbejde med træ og sten. Men det gik ikke, fordi han skulle ind ind i kernen af stenen, ind i sjælen, og det vil sige, at stenen gik i stykker hver gang. Så på det 40'erne, da han var i Paris, der gik han over til at arbejde med jern. For jernet var sådan mere fleksibelt. Og så var han meget betaget af Rom fra da han begyndte med jernet.
Og jernkulturen omkranser det rum, skulpturen består i. Og det kan vi jo med al tydelighed se på den her skulptur, vi har stående her. Så vi føler os meget beæret over, at vi har fået lov til at få den i vores hænder. I min verden, der er Robert Jacobsen en, der køber en skrotbunker og sælger kunst. Ja, det kan du sige. Han der kunne jo noget, som vi andre ikke lige kan. Jeg er ikke sikker på, at jeg ville kunne gøre sådan noget, hvis jeg fik en skrotbunker at lege med. Det er nok de færreste, trods alt. Et maleri, det kan man sådan gå og sige, der kan du se en fugl, der kan du se noget andet, noget tredje. Kan man se noget ud af det der, eller kan man bare gå og fryde sig over, at en kunstner har gået og været kreativ? Det afhænger af den enkelte person, vil jeg sige, og man kan jo med alt kunst fryde sig. Og nogle oplever nogle ting, andre oplever noget andet. Det er jo individuelt, fordi vi mennesker er individuelle. Og I vil gerne have solgt den? Allerførst skal jeg lige spørge, hvordan har I overhovedet fået fingre i den? Jamen, det er sådan tilfældigheder, og ingenting er jo tilfældigheder her i verden, men da jeg blev kontaktet og spurgt, om vi kunne være behjælpelige med at finde den fremtidige ejer, eller hvad man nu skal kalde det, til denne her meget smukke skulptur. Og det siger man jo ikke nej til. Tværtimod. Ja, det var jo en fantastisk opgave at få, og stor tillid og vise os, synes jeg nok. Så, Og nu skal den sælges, og det gør I så på jeres hjemmeside? Det gør vi, ja. Og vi gør nu også noget aktivt sådan, for at få det solgt. Vi har blandt andet blik på udlandet, så lad os nu se. Det bliver spændende. Hvad er det, der sker, når man går ind på jeres hjemmeside? Er det så, at man byder på den, eller hvad? Ej, sådan foregår det ikke. Den står på hjemmesiden, og det er lidt, måske lidt mærkeligt, men det er nu måden, vi kan gøre det på, fordi vores forretning var tilrettelagt til at være et netgalleri. Men den står der, og man kan så kontakte os for nærmere. Ja. Hvad hedder jeres hjemmeside? Den hedder kunstkrog.dk, og det er kunst, og så krogh.dk. Danmark drømmer om at få rigtig mange iværksættere. Mange flere. Rigtig mange iværksættere. Og der er også mange, der sådan prøver på at starte op, men hvis man har sådan et halvt lønmodtagergen og et halvt iværksættergen, så er sandsynligheden for, at det går godt, den er meget lille.